Hej, jeg hedder Susanne, og det er mig, der har Kids Deluxe. Jeg vil lige fortælle lidt kort om, hvem jeg er, og hvad det er for en shop, vi har. For at starte lidt med vores shop, så startede jeg Kids Deluxe i april i år, og har åbnet en butik i Hasting her i august. Og en af de ting, som vi lægger rigtig meget vægt på, det er egentlig at have bedste mærker, og have nogle mærker, som også har lidt kant, og noget, som du ikke finder alle andre steder. Og det der mig selv, jeg er mor til 3 drenge. Jeg har sammen med min mand, har jeg Alfred på 1,5 og Karl Emil på 3,5, og så har jeg en bonussøn, Lukas, på 9. Og oprindeligt så kommer jeg fra Nordjylland, fra Nibe, hvis der er nogen, der ved, hvor det er henne af. Og jeg kommer egentlig fra frisørbranchen og har været der i rigtig mange år efterhånden. Så det var lige lidt om os og lidt om shop. Og så håber jeg, I har en rigtig dejlig dag. Hej hej!